julen er nær. Vi går en hyggelig tid i møde, og derfor har vi lavet et specielt juleshow kun til jer. Julen på BK er noget helt specielt. Jamen ikke bare fordi, at julemanden kommer på besøg og giver gaver, nej, men det er jo også her, vi får karakterer. Og så får man jo ikke mindst også lov til at høre på min lorte juleplayliste. Det er altså virkelig noget, man ser frem til. Men vi har som sagt lavet det her lille juleshow til jer, hvor hver klasse sender en glædelig julehilsen. For hvilken klasse er det, som elsker eksperimenter og bliver lang tid efter skole? Jo, det er de jo dejlige kloge biotekere fra 3. BT. Så tag briller og kitler på og gør jer klar til biotekernes fantastiske julehilsen. Det kan vi gennemgå med næste gang, og så må I have en rigtig god weekend. Tak for en rigtig god time. Altså, og så må vi få os til skole op, ikke? Substitution af heptan. Det var så Biotechs julehilsen, og den næste julehilsen kommer fra A-klassen. Traditionen tro, så skal BK's elever jo til terminsprøver herop til julen, hvilket fører os fint hen til A-klassens julehilsen, for A-klassen elsker jo alt ved skolen, prøver og gode karakterer. Ja, det er jo altid godt at få gode karakterer, og det er noget A-klassen elsker. Ja, de elsker virkelig, når deres karaktergennemsnit det hæves. Nu må vi se, hvornår det sker. Der er 30 minutter tilbage at prøve. Hvad så? Hvordan gik det? Hvad så? Det gik sgu... Det var nemlig let. For 100 meter lige den. Tror du? Ja. Ja, easy. Ja, der venter nok også en god karakter, tror jeg. Ja. Tak.
Er vores gennemsnit 12? Nej, jeg har glemt at komme. Lad os gennemgå det, hvor der var flest fejl. Lindberg, du er 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gillings, kom til tavlen. Ej, det kan du ikke mene. Jeg var der også sidst, jo. Jeg vil snakke bare. Så som sagt, så er det 2 plus 2, som er så lige med 7. Nej, det er ikke rigtigt. Jeg skal tænke på, i det her tilfælde, så 2 har vi lige med 2. Så 2 plus 2, det giver altså ikke 7. Til gengæld så 2 plus 2 er altså 4. Ja. Ja. Det var det. Nu må jeg sætte det ned igen. Ja. Næres gennemsnit, du er altså meget højere end sidst, så tilsammen med julehumøret, så er jeg altså tænkt, at jeg giver tidligere fri. Vendelig lidt. Som en sidste gave til jer, giver jeg altså en opgave for til den 24. december. B-klassen er jo kendt for deres sportstalenter, og ja, altså en gang imellem så går de så meget op i sport, at de næsten glemmer alt og alle. Men man skal nu ikke tage fejl af dem. De har hjertet på det rette sted. Ikke sandt, små B'er? Åh, ja. De er så hyggelige. I må også gå. Går i køkkenet og laver noget til læreren. Hvad er en jul der uden overraskelser? Så her kommer der en julehilsen fra kantinen og en fra din. Hej, det er Michael, det er Pia. Kantinen, BK. Hej. Vi ønsker alle sammen en rigtig glædelig jul og godt nytår. Tak for i år. Og ja, tak for i år. Det var hyggeligt. På gensyn i det nye. Og vi håber at se jer alle sammen. Hej. Kære elever, kan I have en rigtig god jul og rigtig godt nytår. Pas på jer selv derude den 31. Pas på fingrene. Pas på promillerne og gør, som jeg altid gør. Pas på hinanden. Ha' det rigtig, rigtig godt. Overanstreng er nu ikke i ferien, vel? Fordi vi får brug for jer, når I kommer tilbage. Hej. Og det var så vores juleshow. Vi ønsker jer alle en glædelig jul. Godt nytår. Vi ses. Jeg tænker, at det andet vil se bedre ud, men ja, vi skal køre lige lidt forskellige ting. Nej, men det ikke bedre, hvis den har et bord, eller sådan udstyr af vores regn, eller noget. Hej mor. Hej far.
Jeg vil gerne tage her til min far, mor, min mormor og søster. Det vil tage ikke mere end 6 sekunder, hvis du har den i hovedet. Jeg føler mig sådan helt professionel, fordi du står sådan rigtig og piller ved ting om bag i. Sindssygt. Så er jeg sådan, den her, hvis man tager den her vinkel, så er den lidt bedre. Er der sådan en god lyd derinde i? Det er der. Rigtig god lyd. Fantastisk. Kan du høre det her højt? Jeg tror, det er virkelig bedre, hvis jeg har flere okay.